Ja, så siger du Nora nu. Hey, Nora, kom. Prøv at kigge. Kom her. Nej, sit. Sit. Nora, sit. Her. Det var godt. Du skal ikke sige det der K, men... Det skal du jo hurtigt. Følg mig lige nu. Prøv at sætte den ved mor. Sæt her. Prøv at sætte den her, så man lige kan se forholdet. Så. Ja, så venter vi.